Hej, jeg hedder Charlotte K. Jeg er underviser og strikdesigner, og lige nu her, der kan du se, hvordan det ser ud, når jeg går live i min online medlemsgruppe, der er åben for salg af pladser frem til og med uge 32, onsdag uge 33, der går vi i gang. Og her der kan du se, hvordan vi arbejder med en dekorativ kant på strik. Mine kursister, de har på forhånd fået et kompendium med en række dekorative kanter, både i strik og også i hækling, selvom jeg ikke lige er verdensmester i hækling. Men det har de fået. Og nu her, så er jeg jo så live i Facebook-gruppen. Fordi der ikke har været nogen spørgsmål til selve opgaven, der har været, så har jeg valgt at give mine kursister endnu en dekorativ kant. Og den her, den synes jeg altså er lidt sjov, så du får lov til at se hele kanten. Kompendiet, der skal man være medlem i gruppen for at få fingrene i det. Så se med, giv en tommel op. Måske så får du lyst til at komme med over i gruppen. Alt sammen det er beskrevet herunder. Hej hej og velkommen til den aller sidste omgang live her i vores medlemsgruppe. Og ja, vi slutter jo af i super godt vejr og mega varmt, så jeg sidder bare her og kampsveder. Så velkommen til. Det handler jo om dekorative kanter i den her uge her. Det har det gjort i 14 dage. Og da der ikke har været nogen spørgsmål til kompendiet, så har jeg valgt at give jer endnu en kant. Hej Mette, velkommen til. Så jeg sad her de sidste par dage her og tænkte, åh, hvad skal det være for en kant og sådan noget der. Og så tænkte jeg, det kunne faktisk være super sjovt at lave sådan en vævet kant på et stykke strik. Og grunden til, at jeg fik den idé, det er der flere årsager til. Nummer et. Så har vi jo lavet de der små farveprøver, som vi har lavet, som man jo ellers laver, når man væver. Det var dem, vi lavede for nogle uger siden. Og det var dem, rigtig mange af jer synes var rigtig, rigtig sjove. Og for det andet, så den anden dag på min Facebook, der poppede der en gammel sådan en, I kender godt det med sig for 7 år siden, der bla bla bla. Sådan en besked dukkede der frem. Og der var jeg faktisk på kursus hos den svenske Maria Gustafsson, i en metode for Estland, der hedder russityde. Ikke det, det skal handle om i dag, men det er også en lidt vævning på strik. Og så sad jeg sådan lidt. Der er et eller andet med det der vævning og strik lige for tiden, som jeg er sådan rimelig på. Og så postede Astrid, I ved hende, som jeg faktisk har lært at lave de der prøver af, så postede hun på sin Instagram-profil, at hun sad og vævede med ungerne, og hun havde simpelthen fået lavet sådan en væv, hun havde svundet op på sådan en, jeg tror sådan en gammel plastikbyt, noget Tupperware af en art, og så havde hun bare viklet rundt om og sådan noget tape på, og så sad hun og vævede med ungerne. Og så sad jeg er ved at lave sådan en strikkeprøve her, bare lige for at se, om jeg synes garnet, det var pænt. Og så, mens jeg sad og strikkede på den, så kom jeg til at tænke, det er da den, vi skal da lave sådan nogle væve, så vi skal væve i sådan en strikkeprøve her. Det er det, vi skal i dag. Og det er super fint og mega dekorativt. Jeg har haft vævet på den her, jeg har trukket det hele ud igen, og så tænker jeg, så gør vi det sammen. Så resultatet, det kan I først få at se her til aller sidst. Hvor er det fedt, at der alligevel er nogen, der dukker med live. Jeg var lidt i tvivl, fordi det er jo sommerferie for de fleste nu, og rigtig mange er ude at rejse, og der var rigtig mange, der har skrevet til mig. Og jeg håber, jeg får lov til at se videoen, selvom jeg ikke har købt plads i næste omgang, og jeg er ikke hjemme, før vi er færdige og sådan noget der. I får alle sammen på mail, når jeg lige har fået samlet det sidste her, så får I en PDF, hvor jeg har samlet alle vores live-videoer, alle vores kompendier og det ekstra, som der nu har været. Har jeg velkommen med til. Og jeg kan se, de fleste, der ser med nu her, de har jo købt plads i bootcamp nummer 2. Det er jeg super glad for. Så I skulle jo have jeres strikkeprøve klar, og jeres garn klar, og hvor mange skal væve med, det er jeg lidt spændt på, så jeg afventer lige og ser. Hej Henriette, velkommen til, det er dejligt så mange, hej Addy, det lykkedes dig at være med, velkommen hjem fra camping. dejligt, og tusind tak for alle evalueringerne, vil jeg lige skynde mig at sige, det er super godt, det er altid godt med noget evaluering, og jeg er blevet meget klogere på det her med medlemsgruppen, der er nogle ting, der bliver anderledes i runde 2. Henriette strikker med, super godt. Jeg lover, at det her det er både super let, super sjovt, mega dekorativt, og noget, jeg helt sikkert kommer til at bruge i fremtidig design, jeg er helt vild med det.
Så I kan godt glæde jer. Godt. Jeg tror, at vi vender kameraet. Jeg har min strikkeprøve her. Sådan der. Jeg tror faktisk lige, vi skal gøre et eller andet mere her. Sådan så vi lige får indstillet, sådan så der er lidt mere plads. Jeg overgår ikke at strikke en prøve til at arbejde med i aften. Der er for varmt på terrassen. Det kan jeg godt forstå med det. Jeg tænkte også bare, at det kunne være, at der var nogen, der havde nogle prøver liggende fra, da vi arbejdede med strikkefasthed. Ups. Så skal jeg lige være sikker på, at alting er skruet fast her. Jeg kunne godt se, at der drejede jeg lige lidt mere. Det kan jeg mærke, det kan jeg godt komme til. Nå, det er super fint det her. Jeg har fundet noget garn, at jeg vil væve med på, og det tager jeg lige ind i billedet her og ligger ovenpå her. Og det her, det kunne jeg sagtens have valgt ud fra den vikleprøve, vi lavede, da vi arbejdede med farver. Hej Karen Margrethe, ja der var jeg. Hej hej. Åh ja. Jeg ved ikke, nogle gange bliver jeg væk, det beklager jeg. Men hvis man har notifikationer til for videoer, så får man en notifikation, når jeg går live, i hvert fald. Så meget ved jeg. Jeg har fundet forskellige typer garn. Jeg har noget Peruvian Highland Wool her, jeg har noget Panilla, jeg har noget bomuld halløj. Og det herovre, det er Peruvian Highland Wool, jeg har delt, for I kan se det andet garn herovre. Det er tyndere end Peruvian Highland Wool. Så det, jeg gerne vil nu her, det er, at jeg lige vil skille med. Og det her, det er så dejligt nemt. Det er et 4-tråd uldgarn, så det skiller jeg bare ligesom, så det hele det har nogenlunde samme tykkelse. Det kunne også være, at der kun skulle én tråd af. Ah, ja, det er sommerhus. Ej, ved du hvad, i sommerhus så vil jeg heller ikke have så meget med. Okay, se hvad jeg gør. Jeg skiller den her, og så begyndte der at filtre fuldstændig, fordi at jeg skal gøre det inden for kameraet. Det er klart. I kender godt det der med, når man holder noget op i luften, så det er tit meget lettere. Og når man så skal have det hernede, så er det ikke helt lige så nemt. Sådan der. Så. Man kan swipe til siden, så forsvinder kommentarerne, har jeg hørt, hvis man er på telefon. Og så hvis man swiper til den anden side igen, så kommer de frem. Jeg skal ikke kunne sige, om det er rigtigt, for jeg har ikke prøvet det, det må jeg indrømme. Jeg har ikke lige nået at være på noget live endnu og prøvet det. Sådan der. Så har jeg mine farver her. Og jeg har jo valgt nogle lidt hæftige farver, for jeg vil jo gerne have, at der ligesom sker lidt her. Og det, jeg så ligesom starter med at gøre, det er at lægge mine farver op. Det der, det er sådan en lidt en mintgrøn og en lyserød. Sådan en kornblomstblå. Man må gerne strikke på noget andet imens. En ferskenfarve, en gul, en koboldblå og sådan en turquoise. Og så skal jeg sådan finde ud af, hvad rækkefølge jeg gerne vil have, de skal komme i. Jeg skal arbejde i nogle horisontale striber. Og jeg tænker, at jeg gerne vil have, den slutter med den lyserøde der. Og den gule, den starter lige med at trække ud. Sådan er lyserøde, grøn. Så tror jeg faktisk, jeg vil have den koboldblå heroppe. Sådan der. Og man kan jo altid lave det om. Hvis det ikke bliver pænt, så laver man det bare om. Og op ad den koboldblå her, der ligger lige den ferskenfarve. Den turkise, kornblomst og så gul. Det her, det tænker jeg er en meget fin farverækfølge. Jeg lagde mærke til, hvor hurtigt jeg lavede den her farverækfølge her. Det gik ret stærkt, og jeg bruger ikke for lang tid på, ligesom, jeg skubber lige kameraet lidt ind. Jeg bruger ikke for lang tid på sådan at overveje, hvordan det skal ligge. For så kan det blive alt for ordnet, og så kan det blive for kedeligt og stringent, hvis man bruger for lang tid til at tænke over det. Vær en lille smule spontan. Og så som sagt, det her, det er så let. Det kan så let gøres om, så at hvis det ikke bliver pænt, så travler man det bare bagefter her, så hiver man bare tråden ud. Sådan er. Nu skal jeg lige lægge min tråd i rækkefølge. Sådan der. Nogenlunde. Godt. Så
tråder jeg min nål. Og det er jo lidt vemodigt, at det her det er sidste gang, men heldigvis så ser jeg rigtig mange af jer igen. Det sætter jeg stor pris på. Det er fedt, at der er så mange, der har købt plads igen. Og der er også nogen, der har skrevet og sagt, det var ikke lige mig, så jeg springer over. Og det er også fint, fordi hvis det ikke lige er dig, så skal man jo ikke være her. Det er helt... Altså, det er der ingen hard feelings omkring overhovedet. Sådan der. Godt. Det jeg gør nu, det er, at I kan se, jeg har mine masker her. Det her, det er en hel maske. Her, hvor man har masken her. Det her, det kunne være bunden af en cardigan, eller det kunne være nede ved ærmerne. Altså ærmet på en cardigan eller en bluse, at man gør det her. Det kan også bare være en købt bluse. Man lige tænker, der lige skal piftes lidt op. Sådan der. Så har jeg min maske. Den kører jeg henover. Og så væver jeg simpelthen. Har I prøvet at væve i folkeskolen? Kan I huske, hvordan det var? Eller i fritidshjem? Eller hvad man nu har gået i? Så væver jeg her. Jeg viser rigtig mange, så det er bare roligt, hvis man lige tænker lige nu, hvad er det, du gør, Charlotte? Og jeg er jo venstrehåndet. Det beklager jeg allerede på forhånd. Se, så springer en maske over og ind i den næste. Det, der er lidt vigtigt her, det er, at man bliver på samme maskerække, at man ikke lige kommer til at køre op i den anden maske. Så man kigger lige her, her der kører masken, så kører den næste her. Man bliver også, hvis man ikke allerede er det, er rigtig, rigtig god til at genkende sine masker af det her. Så det er faktisk en rigtig god øvelse. Så hvis man nu ikke har lyst til at lave de her striber her på en bluse lige frem eller noget, så kan det være, at man skal prøve bare for sjov og lave dem på en af sine strikkeprøver. Se her, nu er jeg ude i kanten hen over en, og så kører jeg bare ned under her. Jeg hæfter ikke til at begynde med. Og hvorfor? Yes, på gulvklude til julegave, Mette hun skriver. Vævning på gulvklude, det er rigtigt. Dem har jeg lavet mange af. Det her, det var den første række. Lige nu, der ser det jo ikke rigtigt ud af noget, vel? Det her, det er en knaldgul. Det er ikke så let at se i lyset. Hvad var det så? Så var det den dejlige kornblomstblå her. Sådan der. Jeg tråder selvfølgelig nålen inde i billedet. Jeg slår ikke knude på tråden eller noget som helst. Jeg lader bare tråden hænge her. Og så går jeg op i næste maske. Så jeg kommer bare ud hernede underfra. Altså jeg er bare gået ind her. Her i kanten, der har man begge masker liggende. Sådan der. Under. Over. Under. Over. Så hvad hedder det? Tråden her, hvis man nu væver. Også en, der væver rigtigt. Så tråden her, man væver med. Den kalder man islettet. Og nu er det jo ikke et vævekursus det her, men for god ordens skyld, så hvad hedder det, så strikket, det bliver vores træn. Det hedder tråden, man væver på. Sådan der. Så henover. Bum. Sådan der. Og nu, hvis jeg på video kommer til at springe over i en anden maskehøjde, så er det ikke med vilje, så er det bare, fordi jeg ser dårligt gennem kameraet. Sådan der. De der guldklude der, dem glæder jeg mig til, Leia, hun skal lave til mig. Så. Og så herude i kanten. Hen over masken. Og se her. Byp. Sådan der. Det var nummer to. Så har vi nummer tre her. I kan godt se, det er det samme, jeg gør hele tiden. Og jeg ved godt, der er meget længere rundt på en cardigan og så videre der i bunden. Og det er der. Men det her, det er simpelthen så nemt, og man kan lægge det fra sig. Man kan sidde med det og bare hygge sig. Uden at man skal tænke så frygtelig meget. Under her. Jeg viser lige igen herude i kanten. Og det er en nem måde at få lidt flere farver ind i sit strik på. Den kloge vil hurtigt opdage, at der er nogle ender, der skal hæftes. Det er der. Det kommer vi ikke udenom. Men man kan godt blive venner med det der endehæftning. Sådan der. Personligt så er jeg jo selv ret glad for at hæfte ender. Det kræver bare... Jeg tror faktisk, at der er måske kommet til at hoppe op i en. Det gør ikke noget. Det kræver bare, at jeg lige belønner mig selv lidt.
Og I kan jo godt huske kagereglen, ikke? Så. Nu bruger jeg ikke lige kagereglen, når jeg hæfter ender, fordi så vil det gå grueligt galt. Men jeg kan jo for eksempel sige, at når jeg er færdig med at hæfte 12 ender, så må jeg strikke på mit yndlingsstrikketøj eller et eller andet. Altså sådan, give sig selv sådan nogle gode bonusser. Her der er jeg kommet til at hoppe op i en anden maske, det kan I tydeligt se. Kan I se det? Så laver den lige sådan en lille spring, så kan man bare strække lidt i det. Det skal man selvfølgelig ikke gøre, når man er et ordentligt menneske, der sidder derude. Men når man sidder her med sin strikkeprøve og bare skal prøve det for sjov og se, om farverne spiller, så skal man ikke gå så højt op i det. Det er først på den rigtige cardigan. Sådan der. Ude i kanten. En maske henover. Hvad siger I til det her? Lejende lidt. Og meget, meget dekorativt. Og dekorative kanter, det kan være så mange andre ting, end at de er strikket og de er hæklet. De kan også være broderet. Når man sidder med norsk flerfarvestrik, og så må jeg hellere huske at hoppe op i en ny maske her også. Norsk flerfarvestrik, så er det rigtig tit, der er noget broderi involveret, for ligesom at sætte lidt ekstra kulør på det. Men det bliver også et kæmpe, kæmpe arbejde. Nogle gange, så er det rart at have noget, hvor der er masser af effekt på, men det er også let, og det har ikke taget sindssygt lang tid. Prøv nu lige at se her. Det bliver ret lækkert, ikke? Så tager vi, så var det den kobaltblå. Og jeg skal nok, når vi lukker ned for i dag, så går jeg lige udenfor, så jeg ikke kan få taget et billede, sådan, så jeg kan se farverne helt rigtigt. Fordi det er jo altid sjovere lige at se, hvordan farverne ser ud i rigtigt lys. Sådan der. Addy, hun siger, pænt og let, god idé. Og Henriette, hun siger, det ser fint ud. Jeg synes simpelthen, det her, det er så hyggeligt og så fint. Hov, der kom jeg for tæt på. Det beklager jeg. Hvor mange af jer er på sommerferie nu? Hej Katie, velkommen til. Jeg er jo selv sådan delvis på sommerferie. Både min mand og jeg, vi er jo selvstændige, så vi er gået sådan, vores datter holder fri, så vi prøver at holde så meget fri som muligt. Det betyder, at jeg for eksempel ikke svarer mail. Første uge, siger Henriette. Man får bare sådan et pænt autosvar fra mig. Sådan der. Så kom den blå i. Den er meget mørkere end de andre, men ikke så voldsom, som det ser ud her. Så. Det er igen en af de dage, hvor jeg klister lidt fast til bordet, kan jeg mærke. Fordi det er så varmt. Karen Margrethe hele året. Og det er livet. Altså, hvis det er selvvalgt. Ellers er det jo ikke livet. Det er jo udmærket klar over. Min mor var førtidspensionist. Så sådan der. Så er det op i kanten her. Og så er det bare at væve igen. Jeg tænker faktisk, det her det også kan være super, super fint, hvis man strikker strømper. Altså op i kanten af sine strømper, hvis man lige vil give dem et ekstra pift. Og under sålen på strømper, hvis man gerne vil forstærke, så kan man jo gøre det på den her måde her. Fordi der kommer jo et ekstra lag, det bliver jo lidt stærkere, men så kunne man måske skiftevis, gør det den ene og den anden vej, hvis I forstår, hvad jeg mener. Katty, du kom lidt sent ind. Hvad er det, du laver? Jeg væver simpelthen på strik lige nu her. Og jeg kunne skiftevis. Lige nu, der kører vi med sådan en kant her. Bagefter, så viser jeg lige, hvordan det også kunne se ud. Så vi travler lidt op bagefter. Ikke det hele, men noget af det. Nu sætter jeg den sidste ind.
den sidste farve. Jeg har valgt ret mange farver, men man behøver slet ikke at vælge så mange, som jeg har valgt. Det er slet ikke vigtigt, hvor mange farver man vælger, bare man vælger det man kan lide. Og jeg har jo valgt mange farver, for jeg vil gerne have, at det skulle være sådan lidt effektfuldt. Og så vil jeg samtidig med også gerne kunne skulle væve i så lang tid, at det er noget at give mening for alle, hvad det er, jeg gør. Er der nogen, der sidder derude nu og tænker, det der vævning der, hvad er det, du gør, Charlotte? Maja, du har lært det på husholdningsskole for mange år siden. Ja. Hvor mange har vævet på karklude ud over Mette og mig? Ja, god idé med glimmergarn. Det er rigtigt. Det havde jeg faktisk også tænkt først, men så havde jeg ikke nogen fede farver i glimmergarnet. Prøv at se her. Det her, det er sådan, det kommer til at se ud, hvis jeg væver på den samme måde hver gang. Yay! Vi har alle sammen lavet de flotte. Og så kunne man enten lave det som sådan et, hvis man var rigtig god og var hurtig, så kunne man lave en pude. Og ellers så fik man bare med hjem sådan til jul. Og så var der bare vævet en lille smule på den. Jeg var sådan en, der rigtig gerne ville ud og lege, så min blev aldrig til en pude. Det blev den, da jeg kom hjem, fordi min mormor, hun var god og hjalp mig. Sådan der. Nu trækker jeg lige alle ud på nær den gule her. For nu kan jeg også se, hvor nemt det er, hvis vi nu sagde, åh, det her garnvalg her, det er bare slet ikke mig. Det var ikke sådan, jeg ville have det. Så prøv at se her, når jeg ikke sidder fast i bordet mere. Bip, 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 bip. Sådan der. Den grønne var lige lidt lang. Så er det allerede travlt op. Og man kan faktisk, hvis jeg lige gør sådan her, lige vasker det en gang, eller lige hiver lidt i det, så ville man slet ikke kunne se, at jeg havde syet i det. Godt. Jeg var nu godt nok tilfreds med mit farveforløb her. Og nu kan jeg godt komme til at tage et andet farveforløb, for nu tager jeg dem bare lidt tilfældigt. Men nu vil jeg lige vise, hvordan det ser ud, hvis man nu vil sådan ligesom syre skiftevis. Så. Ej, hvad siger Karen Margrethe her? Og hvis strømpen er lidt for løs i ribben, så kan man væve en tynd elastiktråd ind også. På præcis samme måde nemlig. Og det samme også, hvis ens bluse er for tynd op i halsen. Det var godt spottet, Karen Margrethe. Det er nemlig rigtigt. Nå. Før så gik jeg jo under herude i kanten. Nu går jeg jo så over og går under her. Kan I se, at nu gør jeg det modsat. Og så bliver effekten en helt, helt anden. Og man kan sige, Charlotte, det der, det er sgu da ikke raketvidenskab. Nej, det er det ikke. Men det er pænt. Og havde I fået ideen derhjemme selv i sofaen? Det er ikke sikkert. Hvor mange har siddet og grinet af mine hæklevideoer, det vil jeg også gerne vide. Altså, og man må gerne være ved det. Fordi at jeg griner selv af dem og tænker, oh my god, lavede jeg virkelig den video? Det er som at stroppe strømper, siger Hanne. Det er det nemlig. Sådan her. Og der slutter den bare her, for jeg kan ikke sy ned i kanten her. Buer op og buer ned på gulvkludene. Ej, Mette, du har været sådan rigtig dygtig, kan jeg godt høre. Prøv at se her. Kan I se allerede nu, så sker der noget nyt. Da jeg stadigvæk underviste ude i folkeskolen, der havde jeg håndarbejde som linjefag, og det underviste jeg i. Det var nederen at undervise i. Fordi der var, altså nummer et, så ressourcerne, de er sådan rimelig små, men nummer to, børnene, de gad det bare slet ikke. Altså, virkelig ikke. Der sad 7 eller 8, der syntes, det var rigtig hyggeligt, og så ellers så der i 4. klasse, der vil de bare rigtig gerne noget andet. Og der er jo heller ikke super meget tid, vel? Altså, undervisningstiden er meget, meget lille. Så det var sådan lidt øv at undervise i. Men super fedt at undervise på valgfagsholdene i håndarbejde. Så. Sådan der. Skal vi lige have hede lidt i den ene tråd her. Så. Nu er jeg spændt på, om jeg fik sat rigtigt i gang. Det tror jeg, jeg gjorde. Ja.
Kan I se fra mine fingre? Inge. Du har ikke noget at se dem endnu. Fra den rutinerede egen opskriftdesignende hækler. Ved du hvad? Du kommer til at grine. Og du kommer til sådan at kommentere på mine vegne også. Kender I det, når man sådan ligesom ser noget på fjernsyn? Nu bliver det for pinligt. Ja, snoningen for Letland, det er en flot kant, ikke Marlene? Ja. Altså, hæklevideoerne, ikke? Det er lige før, jeg siger, uanset om man skal lave dem eller ej, så er det næsten et kig værd, hvis man gerne vil sidde og sådan, hvis man har en dårlig dag, og gerne vil sidde og grine lidt. Det er ikke på den onde måde, men det er sådan lidt, det er sjovt at sidde og se mig hækle, fordi jeg er god til at strikke, og jeg er ikke super god til at hækle. Ja, det har du ret i. Addie, hun skriver her, et par ensfarvede strømper, der er vævet i forskellige farver under foden, det vil blive flot og forstærke foden. Det er nemlig rigtigt. Prøv lige at se nu her. Den her effekt her, det er jo den, jeg bedst kan lide. Hvor man går ind og ligesom væver skiftevis den ene og den anden. Ligesom når man væver rigtigt. Det ville man også gøre, hvis man vævede sådan helt, helt rigtigt. Men på den anden måde, der fik man til at stå frem, sådan, så det lidt kunne ligne en rib på en eller anden måde. Så, og man kan jo, det er jo kun fantasien, der sætter grænsen for. Jeg kommer lige ind i kameraet igen. Hvordan er det her, det skal slutte med at se ud? Jeg væver ikke helt lige så mange i nu her, som jeg gjorde før, men jeg tager lige et par stykker mere, så I kan få en fornemmelse. Og jeg kan også godt se her, der har jeg virkelig snakket, mens jeg har vævet. Sådan der. Lige om lidt, så pakker jeg mine undervisningstasker, og så skal jeg til Bornholm og undervise i farvestrik. Det glæder mig helt vildt til. Og de skal lave de der vikleprøver, som I også lavede. Plus nogle flere, så skal vi selvfølgelig strikke en masse. Det bliver super, super sjovt. Så er der nogen af jer, der sådan skal på nogle strikkeophold her i jeres sommerferie? Der er jo rigtig mange. Sådan der. Kan I også se det for jer sådan på bærestykket, måske på en bluse? Katja, du troede, det var en hue. Nej, det er bare en strikprøve. Men det kunne faktisk også være på en hue, ja. Det kunne være, det var der, man skulle bruge det først. Så Katja, det kan være, du skal til at have royalties af mine design. Sådan der. Nu skal jeg jo hernede fra og op. Bum. Og ind over her. Kan I se for mine hænder? Jeg sidder og kigger lidt udenom og indrømme, fordi at ellers så kan jeg slet ikke fange de her masker her. Ja, det bliver super fint, ikke Marlene? Det her, det er den sidste farve, jeg tager nu her. Og så holder jeg det op, og så vender jeg lige om, og så skal vi jo have sagt ordentligt farvel til hinanden. Og så nogle af jer, der er det jo bare på gensyn. Fordi vi ses lige om lidt igen. Det var jo ikke længe før, at det næste medlemsgruppe åbner. Sådan her. Prøv nu lige at se. Er det ikke bare mega sejt? Jeg synes, det er vildt flot. Og her der har jeg brugt et garn, der er tyndere end det, jeg har strikket med. Jeg har strikket med en tråd Peruvian og en tråd Tilia, altså en tyk uldgarn og en kitsilk. Sådan her. Og jeg er helt vild med resultatet. Jeg synes, det er så flot. Nå, nu får vi lige vendt kameraet her. Man kan også sy smokstyning på bærestykket. Det kan man, Karin Margrethe. Faktisk nogenlunde samme teknik. Det er også sådan en form for vævning i sit strik. Så, og Henriette, du skal nok lige se at formelle det. Der er masser af tid. Der er masser af tid. Det er først i uge 33, vi går i gang. Og jeg er jo på Bornholm i uge 32, så man kan nå det næsten. Så ja, og selv tak, siger Karin Margrethe.
Jeg skal i hvert fald få lavet det, sådan, så jeg kan slå det op. Ja, jeg siger også tak for nogle dejlige strikkemåneder. Det siger jeg også. Og jeg glæder mig også til næste gang. Og til jer, jeg ikke ser igen her i medlemsgruppen, så ses vi i hvert fald ud på Facebook, eller på Instagram, eller på et af mine andre kurser på et andet tidspunkt. Det har været en fornøjelse. Det har været super, super fedt. Så ja. Og Jytte, jeg skal lige se din besked her. Dik. Jeg har et par gange skulle hjælpe med at rette strikkefejl på strikketøj, som er lavet færdig, men opdager, at der er en halv maske. Er der en nem måde? Altså, du mener, Jytte, mener du, hvordan man har strikket igennem sådan en halv maske bare? Og så hænger det ligesom, de andre tråde, de hænger. Det letteste, det er jo lige at klippe et lille hul, og så hæfte det igen, hvis det sådan er nede på sådan et stykke strikketøj. Det har jeg faktisk en video om et sted i et af mine kompendier. Det skal jeg prøve at se, om jeg kan finde. Det vil jeg i hvert fald gerne lige finde og få lagt ind i gruppen. Det skriver jeg lige ind her. Den ligger jeg inde i gruppen, sådan så I har den. Hul i strik. Det var det, du mente, ikke, Jytte? Oha. Altså, Jytte, næste gang, det er jo for den nye gruppe. Er du med der? Jeg kan ikke huske, hvem der har købt plads. Der er en del, der har købt pladser. Og ellers så kommer den her video her, men jeg vil i hvert fald også rigtig gerne vise det på et tidspunkt, hvordan man gør det. Den kommer op med ud på mailen, tænker jeg så. Fordi hvis der er nogen, der når at lukke sig ud inden, så du har betalt. Fedt, Jytte. Den kommer også i mere dybdegående så. Så hul i strik. Yes. Perfekt. Det er rigtig, rigtig godt. Jeg slutter af for nu. Tusind tak. Det har været en fornøjelse. Vi ses. Hej, hej.